Open source days er sådan en forlængelse af en lang tradition, men der er sket noget nyt. Der er kommet nye folk til, og der er en nyskabelse, som handler om kurser, som meget kommer til at præge nogle dage inden konferencen, men som er nogle af de mennesker, der holder oplæg på konferencen, som der underviser, og som faktisk er enormt, altså nogle store kapaciteter inden for de respektive områder. Jamen, open source er jo ikke et produkt. Open source er noget, der indgår i alt. Altså, de fleste mennesker, som bruger nettet, bruger open source uden at vide det. Og meget af det, vi kommer til at tale om, er selvfølgelig også ting, som har noget med nettet at gøre. Men teknologi i sin bredeste forstand er det, der præger mange af oplæggene. Og så nettet generelt. Og så kommer der også nogle diskussioner omkring mere verden efter ACTA. Ting, som er måske politiske, men selvfølgelig har noget med teknologi at gøre. Altså, der er nogen, der forsøger at lukke nettet mere og mere omkring forskellige teknologier, som de har patenter på. Og der er selvfølgelig en kamp, som handler om at holde nettet åben. Og det er selvfølgelig også en del af open source, men det er 3/4 af det vil være teknologi. Og den sidste 1/4 vil være ting, som er oppe lige nu. Open Source Days vender sådan set tilbage til det var tidligere, netop 2 dage, hvor vi sidste år prøvede at skære ned til 1 dag, men det blev simpelthen for stresset at nå det hele på 1 dag. Så i år vender vi tilbage til 2 konferencedage, men de kommer til at ligge lørdag og søndag. Og de kommer til at ligge på Copenhagen Business School. Så der er et større lokale, der er selvfølgelig brugergrupper, der er udstillere, og vi har gode pladsforhold derude til at holde nogle gode oplæg med mange gæster. Det nemmeste er hjemmesiden www.opensourcedays.org. Der er, hvor man kan købe billetter. Der vil efterhånden, som det bliver, vi får godkendt eller vi får bekræftet oplæggene, vil programmet dukke op. Der vil være adgang til at kunne se kurserne. Der vil være adgang til, hvordan I finder jer overhovedet stedet. Open Source Days handler meget om do it the open source way. Altså, vi gør det på the open source way. Det her handler ikke om produkter. Det her handler om open source i sin største betydning. Open source indgår i så mange ting, så vi er nødt til at kigge på det på den bredest mulige måde og ikke fokusere på, om det er Linux eller det er BSD. Konferencen kommer til at løbe af stablen den 10. og 11. marts på CBS. Men der er kort materiale på hjemmesiden, så det er nemt at finde. Og det er et fedt sted, fordi man kan bruge offentlige transportmidler, så man slipper for at betale parkering. Vi har hvert år, der har lavet open source, så har vi søgt at gætte til, hvor mange der kommer. Vi har et arbejdstal, der hedder 1000 gæster på 2 dage. Igen i år kører vi med Lightning Talk. 15 minutters Lightning Talk i et helt spor, som simpelthen er 15 minutters oplæg, og emnerne varierer simpelthen lige så meget, som det plejer at gøre. Og der vil være en masse at hente, selvom man måske først lige er kommet i gang med open source.